Hej og velkommen til. Her er det Noel Christensen fra mydigitalphotos.dk, og i dag har vi fornøjelsen af at unboxe og kigge lidt nærmere på et spritnyt produkt fra en producent, vi ikke tidligere har stiftet bekendtskab med, nemlig iSaw. Om det er udtalt helt korrekt, det er jeg faktisk i tvivl om, men navnet står i hvert fald hernede. Der taler om et actionkamera, og iSaw det er et sydkoreansk firma, som er forholdsvis nyt på det nordiske marked, men det er formentlig nogen, vi kommer til at se en hel del til. Især fordi actionkamera er det nye sort, som man siger. Det her kamera det er udstyret med en 12 megapixel Sony objektiv med blende 2.4, så man kan sige optagelse i lav belysning burde ikke være noget problem. Så har du en vinkel på billedet på 152 grader, så du kan tage de her fiskeøje-videoer, som man kender fra helt gamle skater-videoer. Så er der en indbygget LCD-skærm, optager Full HD video, så er der Wi-Fi i den her udgave, og du har en applikation til din smartphone, så du kan styre den derfra. Kameraet det er naturligvis vandtæt, og det kan klare tryk ned til 60 meters dybde. Så er der selvfølgelig et genopladeligt batteri, og det giver ca. 120 minutters batteritid, og det er egentlig okay for et actionkamera. Mange af dem er nede på en time faktisk. Kameraet her koster 22,99, vejlede en udsalgspris, så man kan sige, at du kan formentlig finde det 100 kroner billigere på nettet, hvis du gider søge lidt på det. Og det er netop kommet på markedet. Men lad os prøve at pakke det ud og se, hvad det er for en sag, vi har fået fat i her. Jeg vil lige med at se, om man... Emballagen her, hvis I ikke har bemærket det, så er den faktisk ret lækker i forhold til, at det er en producent, man ikke tidligere har hørt om, så man kan sige, at man kunne måske godt have forventet eller frygtet en Kina-emballage. Den virker faktisk rigtig, rigtig lækker. Sådan ligesom i en gaveboks. Her på siden kan man så se præcis indholdet af kassen. De forskellige dele her. Og der er egentlig et okay sortiment af tilbehør med fra starten af. Og ikke ligesom med eksempelvis GoPro, som jo er kongerne inden for det her, men der skal du købe næsten alt tilbehør ved siden af. Så det kan hurtigt blive en bekostelig affære at blive GoPro-bruger. Så det ser ud som om, at man er ret godt kørende fra starten af her. Ellers ikke så meget på emballagen, lidt specifikationer her på bagsiden, og ellers så bliver vi nok nødt til at kigge ind i kassen for at finde ud af, hvad det er for en sag. Således. Boksen den er til synligheden delt op i to. En del her med en trykmanual. Det er sådan rimelig old school, men man kan sige mange gange, så er det sgu meget rart at have tingene på skrift. Hvis man i et svagt øjeblik får lyst til at gribe fat i den her, eller der er et eller andet, der driller. Men er jo generelt ikke til manualer, men de er meget gode lige igennem. Skal vi se. Vi kan tage tilbehøret først. Lave snigeren her, lige åben her. Der er en lille taske her. Noget nylonmærk. Minder om sådan lidt om en regnfrakke. Man kan opbevare tingene i. Så er der forskellige dele til montering. Forskellige holdere. Med tape bagpå. Et stykker af dem. Flere. Se, det er dem man kan sætte sammen her, og så egentlig skabe sin egen holder, alt efter hvordan man ønsker kameraet skal vende, og hvad det skal sidde på, og så videre. Der er en hel masse forskellige små fittings med til det. Så er der noget her, du kan klipse fast i noget bælteværk. Den er jeg ikke lige helt med på. Det kan være, at den giver mening lidt senere. Endnu en stor plade. En tape bagpå. Endnu en. Og så er det de her skruer, du bruger til at holde det hele sammen med. Løs tape, dobbeltklebende, og lidt flere skruer, og så er der simpelthen klistermærker i Apple-stil, kan man sige, fordi man skal da vise, hvad det er for noget action-kamera man har. Så er der et helt almindeligt USB-kabel, som man bruger til at forbinde til computeren, eller hvis man skal oplade det. Prøv lige vi pakker alt det her ned igen. Så var der i øvrigt også et genopladeligt batteri. Måske i selve kameraet. Skynder os lige at
slukke af for de her sager, og så kigger vi på resten. Se. Selve actionkameraet. Det var lige her. En rimelig kompakt lille sag, der minder lidt om Rollei-kameraet, altså størrelsesmæssigt, udformningsmæssigt. Hvorimod GoPro'en den er en smule slankere, som jeg lige husker den. Øverst, en enkelt knap, det er hvad det kan blive til. Hvor man kan tænde og slukke, og du kan starte optagelserne. Så er der et par knapper foran, dem er jeg ikke helt sikker på, hvad de lige går ud på, men det finder vi ud af. Så er der indgang til microSD, så ser det ud som om den her den kan åbnes. Det kunne den også. Det er der batteriet også skal sidde. Det kan vi da lige prøve på. Se om der skulle være lidt strøm på det. Og så microSD-kortet, som man optager på, det sidder man her i. Der er en HDMI og en USB, en lille lampe her og en lille lampe heroppe. Det er faktisk det. Det man måske umiddelbart benytter sig over, det er, at der er ikke noget gevind til montering på stativ, og det er formentlig fordi du skal bruge, du skal bruge den her kasse. Skal vi lige vende det rigtigt der. Det må næsten være sådan her. Det var i hvert fald ikke rigtigt. Sådan der. Når det så er klikket i kassen her, så kan du montere det på de forskellige mounts, der er med. Eller du kan vælge, der er jo også lige endnu en her, til det vandtætte hus her. Det ligner egentlig også det, vi har set fra flere andre producenter. Det lukker du simpelthen bare op. Kameraet ned i. Så klikker du den her fast. Sådan der, så lykkes det. Så er der så adgang til knapperne. Stadig her. Og det er beskyttet ned til de her omtalte 60 meter. Der var lidt information omkring, hvordan man monterer de forskellige ting. Og det var faktisk indholdet af kassen. Den her, det er en ekstra beskyttelse af en eller anden art. Den er jeg lidt i tvivl om. Så må vi lige have kigget i manualen. Men det var en kort gennemgang af det nye actionkamera her fra iSaw, som hedder Extreme. Ganske enkelt, fordi den er bygget til ekstrem brug. Der kommer en anmeldelse på mydigitalphotos.dk. Tak fordi du så med. Hej.